Klokken er 10 fredag aften, og Barbie, hun skal vaske tøj. Der sker dog det, at Barbie opdager på sin app, at der er helt vindstille ved den jyske vestkyst. Barbie, hun har ikke super mange penge, for Barbie, hun er på SU. Og så hun har simpelthen ikke råd til at vaske, fordi hun vil gerne i byen bagefter og købe en masse drinks. Nå, men det Barbie så gør, det er, hun tager sit tøj og smider tøjet i vaskemaskinen. Og så, så sker der så det, at vaskemaskinen lukkes, og Barbie tager så videre i byen. Nå. Så tager Barbie så i byen på bar. Og Jeg er på bar nu. det er jo fantastisk at være her. Og der dukker så en fyr op på dansegulvet. Og ham fyren her, han er meget interesseret i Barbie. Og Barbie er også meget interesseret i ham fyren. Og de går så tættere og tættere på hinanden. Og det bliver meget romantisk. Men lige pludselig så får Barbie sgu en notifikation på sin app. Hvad er nu det, der sker? Jo, det er simpelthen begyndt at blæse helt vildt på den jyske vestkyst. Så det betyder, at Barbie nu kan vaske meget billigere, og hvilket også betyder, at Barbie kan købe sig en masse drinks og drikke sig rigtig fuld. Så Barbie, hun får en super fed aften i byen og kysser rigtig meget med prins Valiant. Slut. Prut.